Nej. Okay. Nu har jeg fransk. Vi er kommet i Davos nu. Jeg elsker at stå på ski. Jeg tror ikke, jeg ser min bedste veninde. Hej. Jeg hedder Oscar, og jeg er 15 år. Jeg bor her i Zürich i Schweiz. Hej, jeg hedder Mia. Jeg bor i New York, og jeg har boet her i cirka 4 år. Det bedste ved at bo her er, at der er mange ting at lave. Men desværre er der mange ting, der er lukket ned på grund af corona. Så det betyder, at jeg skal være i skole online i dag. Åh nej. Okay. Vi er delt op i to hold. I kan ikke se mit ansigt. Okay. Som skiftes til at være henne på skolen. Nu har jeg fransk. Det der, det er den anden gruppe. Så jeg er i B-gruppen, og det der, det er A-gruppen, så de er i klassen med min lærer. Okay. Jeg venter bare på, at hun starter det. Åh, nu starter hun det. Okay. Bonjour. Bonjour, Mia. Comment ça va? Ça va bien. Når jeg er i skole, synes jeg synes, det er lidt mere sjovt, fordi så er jeg sammen med min lærer og mine veninder, og jeg synes næsten, jeg lærer lidt mere, når jeg er i skole. Noget af det, jeg elsker allermest ved at bo her, er naturen. I dag skal vi være et sted på skitur, og jeg skal til et sted, der hedder Davos. Jeg håber virkelig, at det bliver virkelig sjovt og spændende, og at sneen er god. På halvanden time kan jeg komme ud og stå på ski, så det gør tit i weekenderne. Vi er ankommet i Davos nu. Der er virkelig smukt her. 3, 2, 1. Masser af sne. Ja, vi er ude og gå en tur lige nu, vi er lige spist frokost. Det er temmelig hyggeligt. Og i morgen skal vi stå på ski derhen. Det bliver også sjovt. I dag så er det den første dag i skole. 4 uger, et helt måned, siden jeg har været i skolen. Og jeg har mit uniform på. Jeg har nogle bukser på. Normalt er det piger, der har kjoler og nederdel, og så er det drenge, der har bukser på. Men jeg kan godt lide bukser på, så jeg gjorde mit hår helt fint, fordi jeg er nervøs, men jeg glæder mig. Så, let's go. Nu er vi alle sammen i gang med at gøre os klar til at stå på ski. Det er minus 27 grader, jeg står her sammen med min far. Jeg skal mødes op med min ven senere i dag. Det bliver virkelig sjovt. Jeg elsker at stå på ski. Jeg har gjort det i temmelig mange år nu, og mange af mine venner står også på ski. Så der er altid nogen at stå på ski med. Det er virkelig fedt her. Jeg er ude at stå på ski med min ven lige nu. Fordi vi kunne se her. Sag hej. Vi er lige kommet hjem fra Davos. Det var virkelig sjovt. Jeg var sammen med masser af mine venner. Vi hyggede os, vi var ude at stå på ski. Hele turen var bare virkelig fed. Og meget bedre, end jeg havde forventet. Nu er jeg på vej i skole. Jeg tror, jeg kan se min bedste veninde. Oh, boy. Okay, vent. I skolen får vi taget temperatur, inden vi går ind om morgenen. Vi har også mundbind på. Hele dagen. Og her har vi et skillevæg, som vi skal på. Nu er jeg i matematik. Her er min lærer. Jeg har ikke så mange i klassen. Nu har jeg engelsk klasse på Zoom, men i klasserummet. Nu er jeg på vej hjem fra skole, og det har været en rigtig god dag. Jeg synes, det er rigtig dejligt at se mine venner, men jeg er svært træt. Så nu skal jeg hjem, måske lave nogle lektier. Og så tror jeg, jeg går i seng. Hvis du vil se mere vlog på verden, så klik herover.